Jeg hedder Hansen og har været her i 17 år hos Sand Elektronik. Det hjælper kunderne med opvarmning af forskellige opgaver. Det kan være olie, vand, luft, gas, faste stoffer, tørstoffer. Når jeg får en forespørgsel fra en kunde, så vil jeg rigtig gerne vide, hvad mediet er, og hvor meget vi snakker om, altså volumen. Og så vil jeg også rigtig gerne vide, hvor heateren er placeret, om det er indendørs eller om det er udendørs. Og det er også rigtig meget at sige med varmetab til omgivelserne, om vi skal forsikre. Det er de vigtige ting for os, som er udefra. Altså man kan sige, at hvis vi bliver inddraget i en varmeopgave fra starten af et projekt, så er det tit og ofte, at vi også kan lave en nemmere løsning, som også bliver en bedre løsning, og måske også bliver en mere optimal løsning på den enkelte varmeopgave, og måske også prisbilligere og nemmere at installere på det pågældende sted, frem for vi bliver inddraget til sidst som fremstød.